Liều ơi, cái lời cười bạn đi về hấp lệ hấp lệ cái liều hấp lệ yang cái loại bên đưa cái loại nào bên đưa cắp cái pi step up step up tức đi pi tức đi gọi hvor skal du hen, skal du plejer selv at kunne finde vej, hvis mor selv var ved, ej? Hvor vil du så gerne hen? Skal du op på første sal? Eller vil du op i nettet? Du må hjælpe dig. Step op. Step op. Dygtig pige. Dygtig pige. Prøv at høre, hun er 10 uger. Hun stepper bare op hver gang. Hun er helt fantastisk. Dygtig pige. Dygtig skæld. Hvad ser mig dejligt ud? Vil du over til lille søster? Kom op til mor, skæld. Step op. Ej, ikke hoppe. Step op. Ja, du er så dygtig. Dygtig, ja. Du har vinger, du har vinger, du har vinger. Kom op til mor, skat. Åh, kom lige op til mor en gang. Jo, jo. Dygtig. Åh, du satte her igen. Kom her. Au, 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 nu kan vi sætte dig over til lille søster. Dygtig. Altså, hvorfor er du nu igen, din krækker? Ja, hvad laver du? Din lille bølle. Du må lige sætte dig over til. Ja, ja. Åh, jeg ved godt, du selv kan nu, men må vi bare lige vise dig vejen? Jeg ved godt, du selv kan, men jeg vil bare lige hjælpe dig. Det var måske ikke det, du ville. Så skal jeg selvfølgelig lade være at blande mig. I want it to be. Er de ikke bare vildt skønne? Kendte jeg det herude et sted? Så sidder de og kigger efter Kenzo. Ej, jeg må tage mig selv lige og krolle helt deroppe i dag, for at se, om det var helt tæt, så de ikke kunne komme ud. Uha. Det vil være min store skræk. Vi er simpelthen så glade for det her voliernet. Vi har det også på altanen. De har sådan en mini-volier derude. I love is alive. And so we begin. Eva er skønne. Og Louis skal blive hjemme hos mor for altid. Ikke, Louis? Ja, du skal være hjemme hos mor for altid. Det er den, der sidder nederst, der er min. Men altså, de er fantastiske begge to. Altså, det er så nemt at læse. De er så dygtige. De flyver rundt som to tornadoer. Altså, de er lige blevet 10 uger i går. Så jeg er godt nok imponeret. Jeg har lige fået lov at låne dem. I dag altså, indtil de skal med i aften. Så prøv lige at se dem. I'm stumbling in. De elsker at sidde der. Men også ude på altanen på vores jubilæernet. Skal vi gå på altanen? Hvad? Skal vi gå ud på altanen? De elsker at være ude på altanen, ikke? Ja. Yeah. Jeg ved ikke, om I kan se Kenzo Anto. Er det ikke far, der er dernede? Det er far, der er dernede. Så er Kenzo lige i nærheden ved mor. Det er far. Har sgu lige ned ved lørene. Sammen med Kenzo Enzo. Det er de ude at flyve. Kenzo er ude at flyve. Han er stor. Han har lært det rigtigt. Det kommer du også til, Louis. Du kommer også til at flyve sammen med Kenzo, skal jeg? Ikke noget, dreng? Ja, du kommer til at flyve sammen med Kenzo Enzo, når du bliver stor. Ja, mor, jeg skal nok lige stoppe, så du kan kæle mig lige der. Det er okay, mor. Det gider jeg altså godt lige at bruge 5 minutter på. Eller måske bare 2 sekunder. Han har ikke lige tid. Ja, okay. Nogle gange holder jeg dem lidt fast for at sige, ah, nu bliver jeg lige her hos mor. Men nu har de lige gang i noget andet, så får de lov til det. Men kæft, hvor er jeg pjattet med dem. Det er svært at aflevere pigen tilbage, men ikke generelt svært. Og jeg er glad for det, Louis. Det er det helt rigtige for mig.